Og i starten, når man går i gang med at manifestere noget, altså bestemme sig for, at jeg vil filme og have et eller andet, som jeg ønsker mig i mit liv, og som ikke er der, så kan det føles som, at det er ligesom en boble af en drøm, som jeg kan prøve at forestille mig at leve i, som ikke allerede er. Det er allerede, ikke allerede fysisk i mit liv, men jeg forestiller mig, hvordan må det være, at det er der. Og der er det en følelse af, at jeg tåler kontrasten imellem sådan, som mit liv er, og sådan, som jeg vil have, det skal være, føles. Og det er en villighed til at ville ændre det. Og det er en villighed til at indrømme, hvor det er, og en følelse af, at jeg indrømmer, når jeg ikke har taget mig af det. Og så kan jeg også se tilbage på, at i den der proces med ligesom at gå og vente på, at det, jeg ser for mig, jeg vil have min virkelighed til at rumme, min drøm, at det er, at det er noget, jeg føler mig meget hjemligt for mig, hvilket jo også giver en adskillelse. Det har haft i bakspejlet, kan jeg se, givet en adskillelse fra, hvordan mit liv var, til sådan, som jeg egentlig følte mig hjemme med. Altså, den forestilling, jeg havde om altså at vågne op og føle, at jamen, jeg ville faktisk gerne have en meget mere flow ind på de områder i mit liv, og det ville bare føles bare så fedt. Og så ture og føle den følelse konstant og hele tiden, om natten er vågner, om morgenen er vågner, i løbet af dagen. Og jeg kan sige, at det har været en rejse at lære at kende og arbejde sådan med mig selv. Men det har været et krav fra min sjæl i forhold til, at jeg gerne ville føle en meget stor opfyldthed af kærlighed. Og det er kærlighed, der har fået mig til at gøre så meget for mig selv. Min kærlighed til mig selv har vist sig at være fuldstændig banebrydende for min ellers vante stier, jeg er gået. Fået mig til at ville mig selv så meget godt. Og at den rejse, jeg inviterer dig på sammen med mig, det er altså konstant at have sjov med, hvad er det, jeg er i gang med at skabe for mig selv nu, og så samtidig nyde, og det synes jeg er ret vigtigt, når der er sådan små ting, større ting, der begynder at flaske sig ind, og begynder ligesom at bringes ind fra en eller anden drømmescenarie, til pludselig at være der, stå der, kunne ses, kunne tage og føle på. Og jeg synes, det er så motiverende, at og når jeg kan se større eller mindre ting komme til syne, sådan som jeg viber med dem, sådan som jeg føler mig hjemme med dem. Og det handler ikke om at prøve at finde et eller andet utopisk, uopnåeligt. Det handler om at føle, at jeg vil gerne føle mig helt hjemme. Jeg har råd til lige, hvad det er, jeg har lyst til, og at tingene bare passer med mig. Og at selvom det er et simpelt liv, jeg ønsker mig, så ønsker jeg mig også muligheder. Og de muligheder, de er bare kommet ind mere eksplosivt og kræver mere og mere action fra mig i, at jeg skal leve inde i den virkelighed, som jeg gerne vil leve ind i, når de her muligheder kommer ind. Altså skal jeg rent faktisk ud og gøre noget. Det er også derfor, jeg træner så meget, som jeg gør, fordi der skal ret meget handling til den drøm, jeg har. Så det er til at blive forpustet af nogle gange, kræver også, at jeg har ret meget gang i at få det brækkede ben, jeg har løbet rundt med i mange år, uden rigtig at give dig kig på, op i spil. Og det er det jo kommet. At få det mere og mere og mere og mere stabiliseret. Selv med de skruer og det transplanterede knogle, jeg har, at føle, at jeg ejer det ben fuldstændig lige så meget som det andet ben. Altså, at jeg føler mig stabil og grounded på begge fødder. Maskulin, feminin energi. Det er sådan det fysiske, jeg arbejder med. Men så arbejder jeg samtidig med at tåle forskellen imellem, hvad jeg drømmer om og hvad der er nu.
men også at turde at se på de sådan tråde, der spænder sig imellem det, der er nu, og det, jeg drømmer om. Og sådan at nyde det. Altså, når jeg kommer kærlighed ind på de der brobyggende ting, så kan jeg bare mærke, så bliver min sjæl vildt glad. Så lyser det hele op. Og jeg ved, at alt går sådan, som jeg elsker, at det skal gå. Lige inspiration til rejsen.